Sæt ovnen på 200 grader. Smør et gratinfad og fordel de kogte grøntsagsrester i fadet. Skær skinken i tern og fordel kødstykkene mellem grøntsagene. Krød med lidt salt og peber. Kom mel og mælk i en gryde og pisk det sammen. Sæt blandingen på komfuret og lad den koge op, imens du rører. Kom smøret i blandingen og lad det smelte, imens du rører i sovsen. Lad sovsen simre og rør stadig i den. Hæld sovsen op i en skål og afkøl den lidt. Nu deler vi æggene op i blommer og hvider. Rør en æggeblomme i sovsen en af gangen. Pisk æggehviden helt stive med en halv teske salt og vend dem forsigtigt ned i sovsen, så luften i hvidene bevares. Brug en dejskraber. Hæld blandingen over fyldet og drys med rasp. Nu sætter vi fadet i den varme ovn på en af de nederste riller. Gratengen skal bages i ca. 40 minutter. Nu er gratengen duftende brun og dejlig luftig. En nem og fin hverdagsret. Velbekomme.